Hej alle sammen og velkommen til endnu en video i dag. Så er jeg ikke derhjemme, som I kan se her. Jeg er i sommerhus. Hvad er det der sted er for noget vi er i? Min lillebror sidder derhøj. Han chiller, han laver et eller andet inden han skal spille. Spille eller sådan noget, tror jeg. Så har vi en hund. Det er min hund selvfølgelig. Og så er sofaen her, så er den en stol. Kan I se? Bare fint. Fjernsyn derhøj. Jacuzzi udenfor. Værsgo. Brændovn. Kan I se det her? Jeg skal bare skifte kamera, det kan jeg ikke. Og så har vi køkkenet. Her kan man faktisk sidde og dreje rundt, som I kan se her. Nu skal jeg lige prøve at vise jer. Og kan man sidde her? Au for helvede. Nu er jeg ikke meningen i dig, sorry. Men jeg sidder sådan her. Okay. Så ved jeg, at I støtter mig rigtig meget i det, jeg laver. Så det er jeg glad så meget med. Jeg begynder faktisk at streame en masse del i stedet for. Og det vil jeg gerne begynde også lidt mere på. Altså når jeg kommer til den tid selvfølgelig. Og så vil jeg selvfølgelig også gerne lave vlogs bare på telefonen i stedet for. For det er lidt, det er lidt sjovt, men lidt nemmere for mig en gang, ikke? Forstår mig, jeg kan lade dreje rundt. Men altså, det er det. I kan også skrive en kommentar. Jeg går lige en video måske senere i dag, hvor man kan også dreje booster. Jeg går lidt test. Booster. Det er booster, måske. Så jeg skriver en kommentar, hvis jeg skal lave en video, og vi kan også lave den i morgen. Det er lige glad. Ja, det var det egentlig, så jeg siger tak for, at I vil sidde med. Husk at like, subscribe, trykke klokken, sende kommentar. Og jeg vil ses i næste video, guys. Peace out. Hej.